Ideen med journalistik, den er genial. Ideen med de frie medier, den er genial. Fordi den bygger nemlig på, at med frie medier kan vi sørge for at kontrollere enhver form for magtmisbrug. Det er det hele grundlaget for at have en fri presse. Og det er et smukt system, og med det har vi en frihed, og vi har et demokrati. I det øjeblik, at vi ikke har en fri presse, hvilket er et faktum, at vi ikke har, så er det en illusion at tale om demokrati. Og så begynder, når man begynder at forstå de sammenhænge, så er det ikke svært at se, hvorfor verden har bevæget sig derhen, hvor den har. Fordi med mediernes og politikernes hjælp har de her krigskræfter, der har opereret i Europa i årtier nu, bragt os i en situation, hvor det er lige før vi går i krig med Rusland. Graden af ansvarsløshed hos de såkaldte fine, erfarne seniorredaktører på de store danske medier, den er uoverstigelig. Det er mig ubegribeligt, hvordan de kan påstå, at de tjener det oprindelige formål med journalistik og viderebringer klar propaganda, som om det var fakta. Men dem om det, fordi den gode side af medaljen, det er, at det har folk for længst, i hvert fald i udlandet, for længst indset. Når, når, når 300.000 mennesker samles i Berlin til protest mod TTIP, så viser det, hvor bred modstand der generelt er i befolkningen mod alt det her, der sker. Når jeg ved ikke, hvor mange mennesker samles i på Rådhuspladsen i Danmark omkring det samme emne, så viser det, hvor lidt udbredelse det har her. Og det skyldes alene medierne. Jeg er jo journalist og typograf. Og fordi jeg også er typograf, så har jeg hele mit liv lavet avisproduktioner. Jeg har lavet tusindvis af avisproduktioner gennem mit liv. Og free21.org er, er egentlig en uh, sammensætning af alt det, jeg har, jeg har lært. Og det, det vi gør der, det er, at vi producerer et klassisk tidsskrift uh, på almindelig papir. Og det producerer vi lige uh, i øjeblikket på tysk. Uh, det det gjorde, har vi gjort det i to år nu. Og magasinet er på vej på flere forskellige sprog nu, på russisk og på ungarsk og på tyrkisk, og øh, engelsk kommer også. Og det vi så, øh, man kan sige vores indhold, det er øh, arbejde fra journalister, uafhængige journalister øh, over hele verden. En stor del af dem er tyskere. Vi har ca. 70 øh, tyske journalister og forfattere, som skriver til os i dag. Uh, og vi har en organisation på omkring 100 mennesker, frivillige, som alle sammen sidder rundt omkring i verden, og oversætter de her artikler, som uh, bliver publiceret, til deres modersprog. Vores artikler adskiller sig fra de, de fleste, eller fra alle andre artikler på nettet, vil jeg sige, uh, på den måde, at vores artikler er som udgangspunkt designet til papir. Uh, vi, alle artikler er færdige layoutet, de ligger som PDF-dokumenter, i et færdigt layout, hvor man har sat billeder og billedtekster og kilder og øh, faktabokse og alt det ind, som egentlig hører til en veludstyret artikel. Det ligger frit tilgængeligt på nettet, og det gør vi hver eneste gang, vi offentliggør en artikel. Det er derfor, at rigtig mange tyske journalister er blevet rigtig glade for vores koncept, fordi vi forvandler det, der kun er en internetartikel, til en klassisk tidsskriftsartikel, der udkommer i et klassisk magasinformat. Øh, og det, der sker derved, det er, at du øger troværdigheden for et hvert emne markant. Øh, det, vi bygger rent psykologisk kan vi sige, på de mekanismer, som de store medier igennem øh, mainstream i mange, mange år har øh, opbygget øh, enorm ekspertise i. De udnytter en stor flade papir. Vi opererer med en DIN A4-format og det er i princippet den eneste forskel der er det vi så fylder i det er den ægte vare. det er journalistik som er gennemprøvet og som opfylder alle kriterier for at være journalistik og, og, og så er sagen en ikke altså så er historien egentlig ikke længere og det var sådan jeg troede de store medier blev lavet indtil 9/11 i dag ved jeg, at sådan bliver det ikke lavet, så min beslutning er egentlig, så laver vi en model, hvor man med folkets hjælp kan publicere et medium, der har den samme troværdighed, rent psykologisk og som indholdsmæssigt, hvor man ikke kan stille spørgsmål ved indholdet. Og det har vi nået, fordi vi, bliver, vi, bliver, vi er virkelig anerkendt i den tyske, i den tyske medieverden i dag. Øhm, øh, og det kan jeg give talrige eksempler på, men det skal jeg undlade. Øh, vi har vidt os fast, og, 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 det, og det bliver anerkendt. Det viser sig, at det bliver anerkendt politisk, når nogen rent faktisk leverer den ægte vare, så, så er der øh, en gennemslagskraft øh, for det, som man drømmer ikke om det. Og det vi så godt kunne bruge, det var nogle øh, øh, danskere, som forstår tysk fordi øh, vi lever i en meget, meget farlig tid, hvor, hvor medierne forsømmer at fortælle os øh, nogle meget vigtige informationer, som egentlig ikke er så svære at finde, og som vi øh, som gode journalister allerede øh, har samlet og publiceret på deres websites. Det vi så gør, det er, at vi putter det ind i et klassisk magasin. Og for at lave et magasin i Danmark, har vi brug for mennesker, der kan oversætte fra tysk til dansk. Der har vi hundredvis af artikler, som lige nu bare ligger og venter på at blive oversat til dansk. Og når vi har 15-20 stykker af dem, så har vi grundlaget for at lave et dansk magasin. En dansk organisation med abonnementsopbygning og nøjagtigt det samme, som vi har lavet i Tyskland. Der udgav vi sidste år 150.000 eksemplarer af vores trygte magasin. Og vores website er blandt de mest populære allerede i dag. På de gode dage der har vi. 15.000 besøg på, øh, på, web, på websiteet totalt. Øhm, det er en meget, meget spændende øh, organisation, som er opstået ud af en to år gammel idé, kan man sige. Jeg bliver jævnligt stanset på gaden i Berlin øh, af ganske normale mennesker, der, der takker mig, fordi vi har gjort det her, vi har gjort. Så det er vi kan, vi kan slet ikke vente med at få oversat Free 21 til dansk for der er i allerhøjeste grad brug for det, og det vil alle, alle alternative medier nyde godt af, at der i en bred befolkning kommer et papirmedium, som, som de, kan, de kan bruge som fundament for deres beslutninger, som grundlag for deres beslutninger.